shit, den ser fed ud, mand. Det er helt vildt. Ej, det er mega fjollet, det der. Hvad snakker du om? Hvorfor det er fjollet? Folk, der hacker sig ind i andre folks hoveder. Jeg forstår det så meget. Det er så urealistisk. Det er jo ikke noget, der kan lade sig gøre, Johan. Created me, but they cannot control me.